Velkommen til en kort gennemgang af vores nyeste kniv, HSR Blackhawk. Blackhawk-kniven er stort set identisk med vores foregående modeller, bortset fra at på denne her Blackhawk er der ikke seleskærer og der er ikke glaskørner. Og der er heller ikke bælteklips på den, men til gengæld har vi lavet det gennemgående stykke stål, som vi kan se her, rager ud fra enden, hvor vi så har boret et stort hul på 8 mm, så der er plads til en karabinhage. Blackhawk den har samme længde som vores øvrige HSR-knive, under 7 cm og ikke låsbar i udfoldet position, så den må bæres i det offentlige rum uden anerkendelsesværdigt formål. Blackhawk den lukkes i to omgange, først ned til lodret, hvor der så er en form for frigang, hvor den ikke er fjederpåvirket. Derefter skal man faktisk have den helt ned omkring 2 cm fra skæftet, før den klapper i. Selve klingen på Blackhawk, den er ligesom vores andre HSR-modeller, utrolig skarp. Og det vil jeg godt lige demonstrere på et stykke af A4-ark, hvordan den lægger nogle pæne snit hele vejen ned, uden på noget tidspunkt at vende papir. Selve klingen den er laserslebet, hvilken jo gør, at den bliver så skarp, som den kan blive. Og den holder faktisk skarpheden i rigtig lang tid, uden man behøver at skal slibe klingen. Som tilbehør til vores Blackhawk har vi noget forskelligt udstyr. Vi har nogle karabinhager, en stor aluminiumskarabin med lås, og vi har en lidt mindre stålkarabin, også med lås. Og så har vi en sjekkel, rustfri stålsjekkel, som det også kan monteres direkte i øjet på kniven. Vi har noget faldskærmslignende i forskellige stærke farver, som kan monteres direkte på kniven, eller man kan sætte det på en sjekkel eller en karabin, og så kan man således montere det, eller hænge den der, hvor man nu synes, at man har brug for det. Det var en kort gennemgang af vores Blackhawk. Besøg vores hjemmeside, hvor det også er mulighed for, at man kan bestille logo og navn laserbonet ind i kniven. Tak fordi I kiggede med.